Kan det ikke vente tilbage efter? Nej, jeg tror, det er bedst, du ser det her. Nu. Ja, det kan godt være, det lyder en lille smule latterligt, men altså, der er mange mennesker, der prioriterer helt forkert. Prioriterer ting højt, som i virkeligheden slet ikke har nogen betydning for dem. I see. Your own sweetheart. The deal was that you took care of him, wasn't it? Jeg har virkelig brug for det her job. Så lover jeg, at jeg ikke skal bede om mere. Aldrig mere. Det lover jeg. Tak. På forhånd. Tak. Hvad sker der? Hvad sker der for dig? Hvad? Vi er sammen om det her, forstår du det?